En mand, jeg aldrig nogensinde har pakket til mig selv. Har jeg måske mulighed for at pakke i dag? Jeg håber, hvis det sker, så er jeg nok den lykkeligste mand i hele verden. Og det er selvfølgelig Cristiano Ronaldo, jeg snakker om. Jeg har aldrig pakket ham. Jeg pakkede Messi for et par år siden, og det var så også det. Ikke på min main account, men ja. Selvfølgelig pakkede ham på andres account. Men min egen account, der har jeg aldrig lige heddet Ronaldo hjem. Så jeg håber virkelig, det er i dag. Men lad os se. Det er i hvert fald blevet tid til mine Serie A Team of the Season Rewards, hvor vi har Milinkovic-Savic, Alejandro Gomez, Lautaro Martinez, Nainggolan og ikke mindst Cristiano Ronaldo. På højkant, også nogle S-divisionsspillere hernede. Ikke så interesseret. Okay, de S-divisioner er faktisk okay, så dem tager vi også. Men godt til 13.000 coins, det rækker ikke ret langt, så lad os håbe, der ligger noget godt i de her rewards i dag, som blev... Bang! Elite 3 nogle gange. Det var en svær weekend, det var det virkelig. Vi kommer ikke specielt godt for land, spiller ikke specielt godt. Efter 10 kampe er jeg været 8-2. Efter det, så går jeg 7-3, det vil sige, at efter 20 kampe med 10 tilbage er 15-5. Og skal derefter så gå 8-2 for at kunne clutch eliten hjem. Og den eliten er så stor forskel, fordi vi får den der Team of the Season pakke. Ja, vi får den 100k pakke mindre, men den er altafgørende. Det ekstra player pick, det er selvfølgelig også rigtig, rigtig lækkert. Men vi clutchede heldigvis og gik 7-0, så tabte jeg en, og så vandt jeg en, og så gav vi så et free win i den sidste. Så jeg fik eliten, playpicket nu, lad os håbe det selvfølgelig kan betale sig. Det er pakken senere, vi glæder os mest til. Og jeg har planer med hold, og det kræver coins. Jeg kan selvfølgelig også bare få dem i de her playpicks, fordi dem jeg vil have ind på mit hold, de er til rådighed her. Nu kan vi se, jeg vil ikke spoil for meget, men jeg kan selvfølgelig give hints og sådan noget, hvis jeg får dem her. Og ellers så siger vi det efter playpicks, så tænker jeg, hvad min plan er for hold. For mit hold lige nu, det er fint. Det er blevet ændret i løbet af weekenden, hvis jeg ikke allerede har set det. Så der skal ske lidt, selvfølgelig, fordi jeg gider ikke have det samme igen. Men lad os se. Player Picks, Serie A, Æres Division og Kina er også ude. Blandt andet sindssygt Paulinho-kort. Så kom, EA. Hvad har vi? Er det Kristi tid i rød? Skal vi den Mbappe have en 99 rated ven? Skal han ikke? Han kan få en Quadrado, der er 5-stjerne skiller. Selvfølgelig 3-88. Jeg sidder og kigger på Renato og tænker, okay, det er også et rigtig, rigtig fint kort. Men jeg tror ikke, det er en, jeg får brug for. Ratingmæssigt ser han god ud, men Quadrado, han ser bare vild ud som den der supersop, som jeg nogle gange føler lidt mangler. Problemet med ham er, hans afslutning er ikke vanvittig. Men han kunne være sjov nok at indskifte med den dribling, den pace. Og selvfølgelig de 5-stjerne skills, så Quadrado det er rigtig, rigtig fint start. Men der var kun én CA-spiller ud af 5 mulige. Det skal upgrades. Der skal lidt flere blandt. Gerne en... 96, men okay, nu har jeg faktisk ikke set ham. Idrissi, 99 i pace, 98 dribling. Det er jo nærmest bedre end Quadrado form, altså i forhold til indskiftning. Han er 99 i acceleration og i spurt. God aflevering, det er svag fod, der svigter. Han har heldigvis gældsene. Ja, vi tager ikke engang de højst rated spillere, fordi vi legit får gode supersubs. Supersubs, de er også gode her i det her spil. Jeg har en fin bænk, ikke noget prangende, den er okay. Den er blevet bedre med de her to, uden tvivl. Men holdet kan blive bedre, hvis vi hiver noget hjem. Ellers et par spillere fra S-divisionen, jeg har i tankerne. Der er velkommen, Idrissi var ikke en af dem. Skal vi se, om der er nogen her, der er iblandt. Så mødes vi igen, så har vi. Okay, så det var ikke lige... Så, det var jo ufatteligt, hvor lidt sagde A-spiller vi så. Sådan Handanovic her, og Quadrado og Handanovic. Så kunne vi så tre sagde... Nej, ellers et var der. Men vi så ikke så mange sagde A-spillere. 84 to gange, 94... 94, så har vi har fået dig hele året i vores 100k packs, og i vores 50k packs, og i vores 25k packs, så rammer vi Team of the Season, selvfølgelig så får vi ham, men vi tager ham ikke, vi tager Renato, kan han bruges på den ene eller den anden måde, er han bedre end Kroos, eller det ved jeg ikke, jeg kommer nok ikke nogensinde til at bruge Handanovic, så vi snupper en Renato Augusto, jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal sige til player picksene, der er kun en der fra Serie A, så det kunne måske være bedre, men jeg er faktisk meget godt tilfreds, fordi to af spillerne, de går direkte ind på min bænk, er jeg ret sikker på. En bænk, der så sådan her ud, hvor jeg i hvert fald tænker, Sara, han skal nok ikke være der. Og jeg ved ikke rigtig, Kroos er nok ikke bedre end Renato Augusto, det ved jeg ikke, måske er han. Men i hvert fald, Sara er ikke bedre end Idrissi. Og jeg kunne også godt forestille mig, hvad har vi her? Det er altså en god sop. Jeg ved ikke, Auba bruger jeg nok heller ikke længere. Vi har Havertz, vi har Ødegaard, har vi også Idrissi at genskifte. Så det er ikke helt dumt, men det her det er holdet, hvor... Jeg er udskiftet, bevares midt i weekenden, og tænker jeg, gør du ikke altid det? Jo, det gør jeg. Men jeg startede med at købe Varane, som var det bedste. Han har ikke planer om at sælge. Han har også kun spillet en enkelt VL for mig. Så købte vi, eller vi valgte at bruge vores røde Cabral. Så flyttede vi Martes over på højre, Sancho på venstre. Så købte vi Alfonso Davies,
og brugt Upamecano i forsvaret. Det holdt ikke så, ja, det holdt 20 kampe, så det var stadig lidt for lang tid. Så gik vi tilbage til det, der virkede. Vi købte Robertson tilbage, og vi brugte Wan-Bissaka igen, og vi købte Campbell tilbage. Så ja, jeg mistede selvfølgelig lidt, og jeg mistede så selvfølgelig også nogle nederlag, fordi bevares Upamecano var ikke fremragende. Alfonso Davies var okay, Cabral heller ikke specielt god. Men offensiven, den rødte jeg ikke på, og det håber jeg lidt, jeg kan den her gang. Jeg håber, selvom han har gjort det fint, at vi faktisk skal sige farvel til Richard Martes. Det betyder dog også, at jeg skal sælge Robo igen, men det er kun, hvis der er råd, selvom det kun er 9 kampe, så jeg er næsten lidt ondt af ham. Men det er fordi, der er kommet en venstre kant og en venstre bak. Der er linker til hinanden, jeg rigtig gerne vil have fat i, og de spiller i Ajax, det er Promes med de 5-stjernede skills og Tagliafico. Så ikke nogen af dem i player picks, hvilket var lidt irriterende, det håbede jeg lidt på, at vi kunne. Det kunne vi desværre ikke, så i stedet for så, ja, vi må nøjes med Idrissi, jeg ville da hellere have haft en Promes, men det havde også været for meget og for lange ting her. Det er så det, vi skal håbe, vi kan hive hjem i dag. Det er de resterende 900.000 for Promes og Tagliafico. Måske minus Robo, som er 200, så det er sådan 700. Der er sådan noget, der hedder tax, det kan være det stedet pris. Lad os bare sige 800. 700.000 coins, så kan jeg potentielt få en ny venstre side, som jeg gerne vil have. Royals Rewards, untradeable som altid, fordi hvem ved, om det er her, vi hiver noget hjem. Nok ikke, men vi krydser fingre, håber 52k pakker. 230k, der selvfølgelig var, de skal overstås, men en del packs at vente. Den her bad boy til sidst. De sidste par uger er heldet gået lidt ned, siden blandt andet Joe Gomez og Aguero i starten. Men vi er optimistiske til det sidste. Og det sidste, det er jo så hvad? Der er Ligon i næste uge, hvor der banjetterne i Mare Mbappe. Altså jeg ved ikke, hold da op, det ser sjovt ud det her. Nå. Jeg skal selvfølgelig være optimistisk, selvom jeg har fået en Mbappe 2 gange i rød, og jeg godt kan få den tredje gang også. Og efter det, så er der den ultimative team of the season, som... jeg glæder mig til. Bare hvis man kunne få lidt den uge, så bare være sikret, når han mest 2,5 mil eller sådan noget. Det kunne være ret fedt. Forventer jeg det ikke. Men lad os se, om vi bare lige kan få de her 30 kopex overstået uden det store. Vi var faktisk heldige at få walkout der i sidste uge. Det betyder ikke, det skete den her uge. Nu har vi 52 kopex. De skammer os ofte altid. 100 kopex'en skammer os ofte altid. Team of the season pakken. Nogle gange flink, andre gange knap så flink. Første 50 kopex, ikke bort, chok eller noget. Så siger vi en 82 pillinde. Nice, det er lige det, vi søger. Vi gider ikke have Team of the Season i de her packs. Heller har Granit Xhaka åbenbart. Næste 50k pakke. Altså, det kan godt være, i løbet af året så tænker jeg, at det ikke er så dumt, at du bliver ved med at tage en tradable, men bare sådan, selv hvis jeg tog dem, og de kunne sælges, så vil det ikke rigtig ske det store. Men bare så får en walkout nu. Velkommen til med Manuel Neuer. Eller Tastikken, det går også anden. Men bare sådan, jeg skal alligevel bruge sådan en højt rated spiller som Tastikken til SBC's. Resten af spillerne kan jeg også bruge til andre SBC'er. Så jeg har ikke fortrudt mit valg med at gå med en tradable hele året. Men jeg havde måske håbet på, at det kunne øge packlocket, fordi det ikke påvirker markedet, men det har det ikke gjort. For selvfølgelig ikke Casillas som altid. Så godkendt med en 90 rated i en 50k pakke, men vi har fået hele året som sagt. Det er Sahawi. Hvis Sahawi nogensinde skal dukke op i min 100k pakke, så skal det være nu. I stedet for, så får vi ikke walkout, så alt er selvfølgelig som vi plejer. Og vi får godt nok mange fra Spanien i år. Vi får Raul Albiol. Tak, jeg tænker, jeg tør heller ikke tænke på, mange gange vi har fået ham. 83 i 100k pakken. Altid en fornøjelse i EA, og derfor er guld lidt ikke det sjoveste at få. For det så retter du ind de to gange de her packs. Det er jo ikke det fedeste i hele verden. Det er lidt sjovere at åbne dem her, især hvis indholdet er godt. Der er klasse spillere derude, der er også middelmåde spillere, men der er klasse spillere. Blandt andet ham fra Portugal. Så Ronaldo er selvfølgelig målet, ellers det argentinske flag er mere end velkommen. Jeg ved ikke, jeg føler dog, at jeg peakede meget tidligt, og det er selvfølgelig lidt uheldigt, at det så går ned efter bare, eller ja, efter... Aguero har det så været. Men selv Cabral var rigtig, rigtig fint på 300.000, fordi så det andet ved siden af kunne stadig sælges osv. Jeg står i en situation, hvis jeg skal have Promes og Tagliafico, så skal jeg virkelig til at hive coins hjem. Så lad os håbe, det kan lade sig gøre. Lad os håbe, vi kan... Jeg ved ikke, altså jeg forventer ikke det store. Jeg forventer, at Serbi. Og hvis I så min stream i går, så ved I hvorfor. Forventer måske en Chesney, og så er der de der Pellegrini og Beretti. Og det er bare sådan, hvis jeg får for eksempel 3 ud af de 4, jamen... Så snakker vi igen en gang 200.000. Jeg fik 120.000 i sidste uge. Kai Havertz garanteret på Meccano i playerpicks. Hjælp selvfølgelig på det. Og vi har også fået godkendt playerpicks den her gang. Men det er på tide at hive en banger hjem. Vi åbner min CAA Team of the Season pakke. Vi håber på et klasse flag. Gerne Argentina. Forvent ikke til store. Vi har allerede fået en banger Argentina. Foran Handanovic. Illicit. Okay, det er 96 rated. Det åbner op for en del. Det åbner op. Okay, Illicit. Jeg tror ikke, han går for sindssygt meget selv. Men okay, statsmæssigt, der ser han jo sindssyg ud. Men det gode er, at han er 96 rated. Så der kan stadig ligge sådan noget Cuadrado bagved. Der kan stadig ligge andre. Der kan legit ligge en Dybala, en Martinez, en Gomez, en Nainggolan. Der kan ligge ting og sager. Velkommen til Illicit. Også en bad, vi har fået et par gange i løbet af året.
blandt andet i fra 86 plus eller de der inform pakker der. Kom nu i, ja, det. Jeg har brug for de her coins, og det ved jeg også godt jeg har. Jeg ved ikke hvad I lige synes jeg. Godt kort. Tænker ikke han er 800.000. Jeg trykker og lad os please se om EA bare har lidt flinke. Forventer det ikke. Hvad siger vi? Hvad siger vi? Dybala, Acerbi, Pellegrini. Okay, det bad jeg selv om. Jeg peakede bestemt på en Aguero, så er det så gået lidt ned siden. Acerbi nok en gang. Ikke rigtig nogen overraskelse, han dukker op. Og det, hvad snakker vi? 50.000 coins for ham. Pellegrini burde ikke være mere end 30. Han er 40. Okay, 40. Nej, det var han ikke. Måske 35. Og Ilicic ved jeg ikke rigtig, hvad jeg kan hive op på. Jeg vil gerne sige 100, men jeg er lidt i tvivl, om han kan ryge helt op på 100. Det kan han ikke. Hvis jeg alligevel er heldig, så kan jeg hive 200.000 ud af den her pakke. Men det betyder så også, at jeg må vinge farvel til min drøm om Promes. Det sker simpelthen ikke. Det er desværre. Jeg havde virkelig håbet på, at EA ikke vil skamme mig i den her pakke. Det gjorde de sådan set heller ikke. Men de gav mig ikke det, jeg håbede på. Så jeg er cirka 200.000 i den her elite pakke. Jeg havde håbet på mere. Det havde især, når man tænkte på de betingelser, jeg var ude i. Det var så svær en weekend. Det var så svedig en weekend. Jeg clutchede den heldigvis hjem. Fik ikke dog ikke den store belønnelse for det. Og ja, selvfølgelig, så falder jeg i fælden igen. Planen, det var at lukke af på næste division eller CSL-spiller. Det gør vi også stadig. Eller vi lukker af på en Team of the Season seriespiller. Jeg har lavet begge garanterede pakker fuldstændig gratis. Som I kan se, min coins er ikke faldet eller noget, så det var altså noget. Sidste uge, der gjorde det, fordi jeg var lidt frustreret med min rewards. Den her gang jeg er egentlig okay tilfreds. Men det kunne jo være, der lidt dukke en Promes, Tagliafico eller Cristiano Ronaldo op i de her to. Så dem får vi altså åbnet her til sidst. Lad os se, om I er guderne med os. Først så tager vi den her Kina-pakke, hvor jeg, altså nu kalder jeg den Kina-pakke. Det er fordi, jeg forventer at se det kinesiske flag, en 84-rated centerback eller målmand eller et eller andet. Men lad os se, om I har noget positivt. Jeg overrasker en, Brasil. Paulinho. Renato Augusto allerede har i rød. Nice. Hvis det legit var Paulinho, havde det været sindssygt, for hans kort er vanvittigt. Også en spiller, jeg kunne finde på, og sådan, der havde jeg legit fået coins og så videre. Havde fundet på at købe. Han længer grønt til Pelé og så videre, men Renato Augusto er igen, han er fint nok, men jeg tror ikke rigtig, det er en, jeg kan bruge. Ellers har han nok bare brugt hans røde kort. Så det er ikke en SBC, vi kan bruge til det helt store, men 94 rated, det er fint, så kan jeg bruge ham, ja, i næste uge, hvis der er. Men sagde, der er rigtig, rigtig mange, jeg kan bruge. Igen, budet, det ligger på Acerbi. Skal vi se, hvad vi lukker A på i min serie A, Team of the Season Rewards. Det har været okay indtil videre, det har ikke været sådan absurd vanvittigt. Skal vi se, om vi kan hive det argentinske flag, eller om det bare bliver Italien, som jeg gættede på. Og sender bak, galt, at jeg får ham igen. Ah, nem call. De her garanterede Team of the Season pakker for mig har ikke været vanvittige. En 93 Acerbi igen. Fik ham i rød. Hvor jeg bare ikke valgte at tage ham. Fik ham i Team of the Season pakken. Eller tog, var han overhovedet rød som mulighed? Det kan jeg faktisk ikke huske. Vi får ham i hvert fald i min garanterede pakke. Og hvis man så min stream i går, så overrasker det ikke nogen. Men ja, den gemmer vi også i klubben i tilfælde, at vi skal bruge den til en SBC. Og desværre ikke nogen af de der garanterede spillere, der kan gå på vores hold. Et hold, jeg nok ikke får råd til at opgradere, hvilket ærger mig virkelig meget. Men sådan er det. Så skal det være, fordi jeg sælger Varane og får lidt ekstra coins genereret hjem der, for jeg tror ikke, det er nok blot at sælge Martes og Robo. Måske er det, det tror jeg bare ikke, det er, men jeg kigger på det. Og igen, så selvfølgelig live den her weekend med endnu en smidig weekend league, så ser jeg meget frem til, eller noget. Og ja, hvis du kunne lide den her video, så smid et stort like på den, så subscribe selvfølgelig, hvis du er ny, og så ses vi ellers bare igen næste gang.